Thomas Frank, 0-0 mod Lokomotiv Moskva i ordinær spilletid og efterfølgende et snævert nederlag i straffesparkskonkurrencen. Hvad er dine tanker her efter kampen? Jamen, ganske godt tilfreds med vores indsats. Vi møder igen et godt russisk hold, som skal spille europæisk om 14 dage. Jeg synes, vi spiller en kamp, hvor vi har fokuseret rigtig meget på presspillet og defensiv organisation. Det synes jeg, vi lykkes rigtig godt med i sekvenser. Jeg er meget tilfreds med, at vi lukker dem ned og giver dem vel kun to store chancer over en hel kamp. Jeg kan ikke huske, om den er etableret, og så en i en omstilling. Så det er jeg tilfreds med. Jeg er tilfreds med, at vi var bedre på bolden, og vi formoder at tage mere initiativ og sætte os mere på kampen. Men vi mangler den sidste del. Vi mangler pasningen på den sidste tredjedel, skarpheden. Men det er helt naturligt, at vi har fokus på det andet. Og nu kommer der et stort fokus på det de næste par uger. Og selvfølgelig også prøver vi at allerede se, om vi kan få lidt ind til den næste kamp, vi skal spille hernede. For det er klart næste. Ja, fordi det skulle være mit næste spørgsmål. Hvad skal I fokusere på i resten af træningslejren? Jamen, vi har to træninger tilbage, så det er jo selvfølgelig at holde fast i noget af det, vi har gjort med allerede med presset og kommunikationsdelen som to vigtige ting. Den anden ting er, at vi skal forfine og finpudse vores spil på fase 3. Det er slet ikke bekymret om, det skal vi nok nå. Derudover så er jeg også ganske tilfreds med, at vi skifter 11 mand mod et stærkt russisk moderne mandskab, og de leverer altså varen, så det betyder, at vi har en god dybde i holdet, og der er folk, der er klar til at gå ind og præstere. Det er vi glad for.